så kører han. Værsgo, Jes Arborg. Arborg. Tak skal I have. Jeg kunne godt tænke mig at knytte lidt an til noget af det, der du kom ind på i dit foredrag til sidst, Ingemar. Netop det faktum, at det faktisk er første gang i jordens historie, at vi i virkeligheden har et verdensbillede. Det er med det tredje testamente. Hmm. Og det betyder også, at mange af de spørgsmål, som vi har gået gruppet over, og som vi kan finde spor af, at de spørgsmål, der er blevet stillet inden for videnskab og filosofi og religion, at de finder så egentlig for første gang deres egentlige, Martinus ville måske sige, højintellektuelle begrundelse i hans verdensbillede. Mm-hmm. Og jeg synes, noget af det, der er rigtig karakteristisk, når man begynder at læse i det tredje testamente, det er, at helheden, altså totalitet, verdensalt, er i grunden nøglen til at forstå sammenhængene, forstå delene. Så verdensalt i sin uendelighed og sin evighed er nøglen til at forstå et hver fænomen, der egentlig optræder i hele verdensalt. Og det var også, hvad Martinus, det er i hvert fald sådan, jeg tolker det, altså Martinus selv oplevede, efter han havde fået sin kosmiske bevidsthed, at da han først havde helheden, så gik alle detaljerne op for ham. Og så lå de fast. Så havde han et verdensbillede, der lå fast, og hvor alle detaljer gik op i verdensbilledet. Og det symbol, der satte det hele, hvad skal man sige, satte det hele på plads, satte det hele i system, det var jo hussymbolet fra 1927, som værket, hussymbolet her, som I ser her, som jeg tror også, du havde det med, Jens, faktisk, i indledningen til de foredrag. Så det vil sige, det var 6 år efter, at han fik sin kosmiske bevidsthed, at det her hovedsymbol faldt på plads. Og det skriver han om forskellige steder, og han siger også noget om det i en tale, han holdt på Klint i 1967, om mig selv, min mission og dets betydning. Og han siger her, da jeg blev færdig med hovedsymbolet af hele verdensaltet, hvor grundenergierne og alle de mange detaljer går op, følte jeg havde hele den åndelige verdens medhold. Jeg følte en glæde og velsignelse i det, som jeg næsten ikke kan beskrive. Da havde jeg fået fundamentet for de analyser, jeg senere skulle skrive. Med dette symbol var jeg sikret imod at skabe modsætninger i det store arbejde, men jeg ikke kunne finde modsætninger i mine analyser, netop fordi hele verdensbilledet var færdigt med dette symbol. Og det vil sige, at det gælder selvfølgelig også, når man skal besvare spørgsmål som livets mening, så er man også nødt til at tage udgangspunkt i de bagvedliggende principper, som er de organiserende principper også for det her symbol. Og så kan man spørge om, hvad er facit så der, hvis man går tilbage og ser på verdensbilledet i sin helhed? Jamen, verdensbilledet i sit helhed er jo, at vi skal opleve livet. Man kan se, hele verdensalt er bygget op på, at de levende væsener, som i deres totalitet udgør verdensalt, at de oplever livet permanent. Og det I jo så ser her, det er jo klart, det er jo spiralkredsløbet, ikke, hvor jorden så har sin egen position i det her spiralkredsløb, og så har vi mikrokosmos hernede af, og vi har makrokosmos. Og så Martinus, der hvor vi befinder os, den spiral, vi befinder os i, netop fordi vi befinder os der, så bliver det betegnet som mellemkosmos. Så igen, mellemkosmos, den betegnelse er bestemt af vores egen position i verdensbilledet. Så inden for hver spiralkredsløb, hver spiralkredsløb kan betegnes som et slags kosmisk åndedrag, hvor vi oplever
hvor vi oplever det størst mulige lys og det størst mulige mørke. Og det er så spiralkredsløbet, der sikrer, at vi for hvert kredsløb har mulighed for at opleve i ny variation lys og mørke. Og det er gennem mørket, det er jo ret vigtigt at forstå også, at det er gennem mørket, at vi bliver i stand til at opleve en ny lysfære. Så i lysfæren, det er der, det egentlige liv er. Men mørket er så at sige en forberedelse til at kunne opleve livet igen i sin maksimale udfoldelse på ny. Der har jeg også et par citater om Martinus, hvor han beskriver det. Han beskriver her, det er fra Livets Vej, den lille bog, der hedder Livets Vej, der skriver han, mørket er en fornyelsesproces af de levende væseners evige livsoplevelsesevne, der degenererer i kraft af mættelse af lysoplevelsen i guddommens primære bevidsthed. Vi får en mættelse i guddommens primære bevidsthed, som bevirker, at vi længes efter mørket i Guds sekundære bevidsthed. Og så siger han fra en anden bog, en af småbøgerne Vejen til Paradis, der siger han, mens den fysiske livsoplevelses- og skabeevne kun kan fornyes ved en total udskiftning af den fysiske organisme, fornyes den sjælige livsoplevelses- og manifestationsevne ved en permanent degeneration og en tilsvarende samtidig permanent fornyelsesproces. Så det vil altså sige, for at kunne opleve livet i den fysiske verden, så bliver den fysiske organisme udskiftet mellem inkarnationer. Både mod den sjælige struktur og livsoplevelsesevne, den bliver fornyet i spiralkredsløbets mørkezone. Hvor den sjælige struktur bliver bygget op på ny. Så det er igennem den mekanisme, man kan sige, at vi er sikret et evigt liv. For det er en evighedsmaskine, det går aldrig at stå. Og som jordmenneske, der befinder vi os her. Altså vi befinder os, det er også det, Ingemar viste i sit, et andet symbol, ikke? At vi befinder os lige her på den anden side, eller jordkloden gør på den anden side af mørkets kulmination. Så det er jo vores situation, ikke? Og det er klart, at den situation, vi befinder os i, den betyder også noget for, hvad der er livets mening. Fordi for hver tilværelsesplan, der skal vi omstille os vores struktur til at opleve inden for et nyt tilværelsesplan. Så det vil sige, at det er faktisk meget det, livet går ud på. Det er hele tiden at omstille sig, så man er i stand til at opleve livet inden for det tilværelsesplan, man bevæger sig ind i. Og når man så har bevæget sig ind i det, så lærer at beherske livsoplevelsen og opleve de fulde muligheder, der er inden for det tilværelsesplan. Og så når man begynder at bevæge sig ud, så forbereder sig til det næste tilværelsesplan. Så det vil sige, at på den måde, der kan man sige, at livets mening egentlig ændrer sig i takt med, at man bevæger sig rundt i spiralkredsløbet. Sådan overordnet mening, det er hele tiden det samme. Det er det at opleve livet, men for at sikre, at den livsoplevelse er evig og altid er til stede som en konkret oplevelse af livet, så ændrer meningen sig med livsoplevelsen. Så i salighedsriget, der skulle vi lære at opleve. Det var her. Martinus egentlig viser på det her symbol, ikke? Det er årstiderne, ikke? Så det her, det er vinterzonen, og det er forårszonen, og det er sommerzonen, og det er efterårszonen, og det der er så en ny mørkzone, ikke? Og sommerzonen på det her symbol, det er så den sidste del af den guddommelige verden, og så salighedsriget. Og hvis vi prøver, ja, det var vores position, og så hvis vi prøver at se det i et andet perspektiv, ikke? Fordi det er jo det, vi skal kigge på nu, ikke? Det er, hvis vi ser på, at vores situation er cirka her, ikke? Altså lige efter kulminationen af tyngdenergien, ikke? Hvis vi overfører det til det her symbol med grundenergierne, så er det jo her, vi kan se, hvad det er for nogle grundenergier, vi skal lære at beherske nu, hvor vi er. Og det er jo de grundenergier, som hersker
for det her tilværelse, fordi det er det, vi skal til at indstille os på. I den her i slutningen af tyngdenergiens, i hvert fald sidste halvdel af, i den sidste del af tyngdenergiens plan, ikke? Og så skal vi til at lære at beherske de energier, der er på i det rigtige menneske. Så det vil sige, at instinktenergien og tyngdenergien skal afvikles i forhold til følelsesenergien og intelligensenergien, der skal udvikles. De to er aftagende, instinkt og tyngde, og følelse og intelligens er tiltagende. Og så begynder intuitionen også at spille en større og større rolle. Intuitionen og energien kan godt se lidt ubetydelig ud der, fordi den er i sin, det er også det, man Tim Skal siger, den er i sin latente form. Men der har han faktisk, nu er jeg ikke taget, jeg ved ikke, om der er et symbol på det faktisk, men altså, Mathilus taler om, de energier har forskellige gennemtrængsevne, og intuitionsenergien har en meget stærk gennemtrængsevne, så den spiller en større rolle, end man måske umiddelbart kan se der. Så jeg mener faktisk allerede den her overgang, ikke, der begynder, det er også det, Mathilus siger, altså i al den her overgang, hvis man virkelig skal forstå og betingelserne for det næste tilværelse blandt rigtige mennesker, så har man brug for intuitionen også. Den er helt afgørende. Så det, der egentlig er hvad skal man sige, hovedemnet for det foredrag her, det er sådan set at se på, hvordan den aktuelle energikonstellation for menneskehedens vedkommende, hvordan den bestemmer i det kosmiske perspektiv, hvad der er meningen med vores liv her nu. Men inden jeg går over til det, så kunne jeg godt tænke mig lige, at vi lige tog lige bare lige kort, bare lige for at opsummere en skyld, lige så på, hvordan ser det ud i dag? Altså, hvordan ser det ud fra sådan et samfundsmæssigt synspunkt? Hvad siger samfundet om det? Fordi vi skal jo på en eller anden måde, det er jo virkelig, altså første gang i jordens historie har vi et rigtigt verdensbillede, ikke? Og det rigtige verdensbillede, det skal implementeres. Og vi skal på en eller anden måde også, altså vi forsøger at repræsentere det i en eller anden grad, ikke også? Og det gør vi så ind i en verden, der ser helt anderledes ud, og som egentlig står meget uforstående over for det her verdensbillede. Så derfor tænker jeg, at det er også vigtigt, at man lige gør sig klar, hvad er det egentlig for en verden? Hvad er situationen i verden lige nu? Så hvis man prøver at se på, hvad den materialistiske kultur, hvad den sådan siger, og kulturen i det hele taget siger om livets mening, så er der nogle forskellige bud. Og et af de bud, der man kan fremhæve, det er selvfølgelig, hvad videnskaben siger. Det er også det, Ingemar var inde på, ikke, at videnskaben har virkeligheden en kæmpe stor autoritet i verden i dag, og meget styrende. Altså har den rolle i virkeligheden, som kirken havde tidligere, rent magtmæssigt på mange måder. Og når man ser på livets mening fra den materialistiske videnskabs synspunkt, så må man sige, at der er ingen mening. Livet har ingen mening, der er ingen særlig betydning. Den biologiske evolution, den, som videnskaben ser den, den vil ikke noget. Den har ingen formål, den har ingen retning. Evolutionen sker bare, og det eneste, den gør, det er, at den viderefører livet. Og de betingelser, livet bliver videreført på, det er, at den bedst egnet overlever i den, altså den bedst egnet til at overleve i den fysiske verden, overlever. Og dem, der overlever, de overlever kun et enkelt liv. Arterne lever det længere, men deres tidsspand, det er jo også begrænset. Så uddør arterne også. Så det er egentlig, det er jo egentlig ret nedslående perspektiv. Når man ser det fra det synspunkt, ikke, fordi det betyder jo, at livet i os selv heller ikke har nogen mening. Fordi vi er også biologiske væsener, i bund og grund, når man ser det ud fra et videnskabeligt synspunkt. Så naturen har ikke nogen iboende plan, og dermed så frakendes den også intelligens. Det er der altså nogen, der forsøger at hæve det, at det er sådan, det er, og måske også prøver at have det mere eller mindre som deres livsfilosofi. Men som enkelte individer har vist sig, at det er faktisk, folk, mennesker generelt har faktisk rigtig svært ved at leve med et verdensbillede, altså sådan noget, at det er trods alt en tand for nedslående. Så man har prøvet at finde nogle, altså i filosofien og religionerne har man prøvet at finde nogle, er der nogle alternativer til det,
hvor man forsøger at skabe en eller anden form for en eller anden form for mening på benene. Ikke altid fordi den er så meget mere opløftende, men man forsøger dog. Og her er så nogle bud på, hvad man har gjort inden for filosofien. Altså det her, det er egentlig, nu vil jeg ikke gå ind i detaljer der, men det er faktisk sådan et diagram over forskellige filosofiske retninger. Og de, og hvis man kigger på dem, så har de sådan nogle, så er der sådan nogle positioner, der karakteriserer de her retninger, så de egentlig kan dele sig op i fire positioner. Så den ene, det er, at livet har en iboende mening. Den anden, det er, at den har ikke nogen sådan overordnet kollektiv iboende mening, men har en subjektiv mening for den enkelte. Tredje, det er det, som naturvidenskaben har. Livet har ikke nogen mening. Det er der også filosofier, der er nået frem til. Og så den sidste, det er, at livet har en overnaturlig mening, som egentlig ikke kan forklares rationelt, men som man bare må tro på, eller man måske ikke helt kan gennemskue, men har en anden anelse om findes. Og så kan man sige, at siden sidste halvdel af 1800-tallet, Jan kan ikke lide at sige 1900, men nogen, hvis I heller kan det på den måde, så kan jeg også sige, at det sidste halvdel af 1900, altså sidste halvdel af 1800-tallet, der er man forladt den her. Man har forladt etteren, at livet har en iboende mening, og man har også forladt sofieren, der er en overnaturlig mening. Så det, man egentlig har tilbage, det er, at livet har en subjektiv mening, kan have for den enkelte, og at livet ikke har nogen mening. Så det vil sige, at altså, den moderne verden, som Martinus skrev ind i, og den moderne verden, vi også selvfølgelig stadigvæk selv lever i, der er mennesket, altså mennesket er blevet kastet tilbage til sig selv, og selv skulle finde meningen. Der er ikke nogen, altså man kan selvfølgelig tilslutte sig af nogle trosretninger, eller nogle subkulturer, som tilbyder en anden mening, men i bund og grund, så er det ens eget valg, hvordan man forholder sig til det spørgsmål. Og det giver sig så udslag i, at man selvfølgelig vil få rigtig mange forskellige svar, hvis man spørger folk. Og det er det bare nogle eksempler. Jeg ved ikke, om I kan se det. Du kan godt læse det. Det er måske lidt meget at læse det hele op, men altså, jeg kan godt give nogle eksempler. Altså, giver nogle eksempler. Lære så meget som muligt. Elsker at blive elsket. Skabe fred. Accepter, at der ikke er nogen mening. Bliv klogere. Bliv rig. Søg nydelse. Elsker andre. Give mere, end jeg selv tager. Vær autentisk. Tjene menneskeheden. Undgå lidelse. Nyde livet. Vær tilfreds med det, som er. Realisere mine drømme. Udvikle mig. Og så videre, og så videre, og så videre. Ikke? Altså, så der er rigtig mange forskellige bud på, hvad livets mening kan være. Og det er selvfølgelig meget personligt, hvad man vil hæve det. Så det handler rigtig meget om, hvad der er ens egen erfaringsbaseret og følelsesmæssig oplevelse af, hvad livets mening er. Det er det, vi oplever som værende meningen, der er meningen. Og her er et bud fra en Monty Python-film. Både at være sød mod andre, og spise ikke for meget fedt, læs en god bog indimellem, gå en tur, og prøv at leve i fred og harmoni med mennesker fra alle trosretninger og nationer. Det er sådan set meget sympatisk, men det viser bare, at det er, man fægter lidt, og så prøver man at komme op med det bedste, man kan. Ja. Når vi så vender tilbage til det tredje segmentet, så kan vi selvfølgelig se, at de her forslag, og det vil man selvfølgelig opleve, når man taler med folk også, at de strider i forskellige retninger, og at der ikke er samfundsmæssigt set nogen enighed eller forståelse, dybere forståelse for, hvad livets mening er. Og så netop fordi tredje segment er et verdensbillede, så kan vi give et langt bedre og mere logisk sammenhængende svar, når vi går til det tredje segment. Og så kan vi se, altså for det første kan vi se, at de her forskellige bud, folk har på, hvad livets mening er, det afspejler sig jo i, altså det er jo et resultat af grundenergikonstellationen også, ikke? Så hvis man har rigtig meget tyngd energi, ikke, så vil livets mening være mere egoistisk i sin orientering,
Og hvis man har en højere grad af balance mellem følelse og intellekt, så vil livets mening være mere næstekærligt, altruistisk. Så deri ligger jo også, at livets mening er under forvandling i takt med, at grundenergierne ændrer sig for den enkelte. Og det næste, jeg også skulle tænke mig at tage en lille afstikker til noget, Martinus skriver i en lille bog, der hedder Det Psykiske Tempel, hvor han sammenligner menneskeheden, altså han opdeler menneskeheden i tre grupper, svarende til inddelingen i det jødiske tempel. Det er Salomons tempel, som er ødelagt, men som er forsøgt at bygge op, har været bygget op i forskellige rekonstruktioner i Jerusalem. Men det fælles for de her templer, det er, at der er en foregård, som er alt det, der ligger, hvad skal man sige, uden for templet, uden for det egentlige tempel, ikke? Der ligger foregården. Og så er der det, man kalder det hellige, som er det her store rum, som I ser her i midten. Og så til sidst er der det allerhelligste, som er det lille rum, der ligger bag os. Og i foregården, der må alle mennesker komme. I det hellige, der må kun præsterne komme. Og i det allerhelligste, der må kun ypperste præsterne komme. Og vel og mærke kun én gang om året. Men det Martinus siger, det er, at i den her sammenligning, hvor han sammenligner menneskenes mentale udvikling med den her tempelinddeling, der siger Martinus, at størstedelen af jordens mennesker befinder sig i foregården. Så det er meningen, altså foregården er et stadium, og så det næste stadium, det bliver det helligste, og det sidste stadium, det bliver det allerhelligste. Så det han starter med at beskrive, det er den bevidsthed, der hersker hos menneskene i foregården, som altså er flertallet af jordens mennesker. Og der siger han, der hersker flokbevidsthed. Så det er faktisk den bevidsthed, som er knyttet til religiøse sektor og politiske partier, også i øvrigt jo til dels inden for videnskab. Der er i hvert fald elementer af flokmentalitet også i videnskaben, som Ingemar også sagde, altså med de her trosforestillinger, man har på særlige, at man kan næsten sige videnskabelige dogmer, som alle accepterer. Så det vil sige, at de der befinder sig i foregården, de har ikke nogen selvstændige svar på livets vigtigste problemer, og dermed selvfølgelig heller ikke livets mening. Og her udfolder sig sig det, som Martinus, nu bruger jeg hans ord, kalder en kolossal broget mentalitetsforvirring. Kolossal broget mentalitetsforvirring. De divergerende mener, de får under tiden til væbnede konflikter, hvor flok kæmper mod flok. Og da der er tale om meninger, der er påført gennem religiøs og politisk suggestion og propaganda, er den individuelle jeg-følelse og den logiske tænkeevne sat ud af funktionen. Væsnerne er her programmeret udefra, og Martinus omtaler dem lige frem som animalske robotter. Logiske argumenter er derfor heller ikke over for foregårdens mennesker nogen virkning. Hvad man mener er bestemt udefra andre. Og så siger Martinus, at det er mennesker fra den sfære, der korsfæstede Kristus. Og det var derfor også Kristus kunne sige med fuld ret, at fader tilgiv dem, de ved ikke, hvad de gør. Fordi de havde virkelig ikke nogen begreb om, hvad det var, de rent faktisk gjorde. Altså, de havde lød ordre, så de syntes jo bare, at de gjorde deres pligt. Men de havde jo ikke selvstændigt taget stilling til, hvem Jesus var og berettigelsen af det, de gjorde.
Så det var, jeg har faktisk lejet på det der. Så det er lige opsummeringen på foregårdens menneske- og flokbevidsthed. Ingen selvstændige svar. Mentalitetsforvirring. Alle kæmper mod alle, eller flok, de forskellige, ja, det er flokmentalitet, ikke? Så de forskellige flokke kæmper mod hinanden. Og de her flokke, der kæmper, de er styret udefra, de har ikke selv taget stilling, de gør, hvad andre siger, de skal, og de har ikke nogen individuel jeg-følelse eller logisk tænkning. Den næste afdeling, det er så det hellige, hvor kun præsterne har adgang. Og de mennesker, der befinder sig her, de er så begyndt at udvikle en selvstændig tænkeevne og have egne meninger. Og Martinus forklarer, at det er her, at de fødte ledertyper findes. Og så siger han samtidig, at nogle af de her ledere, de repræsenterer den mørke, og nogle repræsenterer den lyse udstråling. Så derfor er der ledere, som der står her, der er ledere både, altså det er igen Martinus ord, ikke? Altså der er ledere, der kan være ledere af missionsstationer, og eller der kan også være ledere, der er ledere af gangsterbander. Og så forgårdsmenneskene. Det er jo så de her mennesker, menneskene i det hellige, det er deres slaver. De bliver programmeret herfra. Og Martinus nævner, at meget religiøs fanatisme og intolerance har sine dybeste rødder her. Og det har politiske partier også. Så selvom det, man kan sige, der er tale om egne meninger, så er det jo ikke meningen, at der er kvalificeret i forhold til noget verdensbillede. Så det der bliver dirigeret herfra, det er jo noget, der ikke er i kontakt med de kosmiske love. Der er selvfølgelig større kontakt, hvis man er leder af en missionsstation, end hvis man er af en gangsterbande. Men der er jo ikke fuld kontakt. Så det betyder også, at både de personer, der finder sig her, og de personer, der finder sig i forgården, ikke, at netop fordi de er ude af kontakt med det virkelige verdensbillede, det evige verdensbillede, så vil livet svare jo tilbage på grund af den her mangel på logik. Så det, de her mennesker oplever, det er jo et, det Martinus siger, det er mere et helvede, det dæmmer i. Og så er der så den tredje og sidste afdeling, som er det allerhelligste. Og det er hjemstedet for, hvad Martinus betegner som det færdige menneske i Guds billede. Og her oplever mennesket den direkte sandhed gennem egne sanser. Med baggrund i den her inddeling, der kan man selvfølgelig spørge, hvem er det tredje testament, så er virkelig skrevet til. Fordi mennesket i de to første afdelinger, de er ikke modtagelige for livsmysteriets løsning, og mennesket i den tredje afdeling har ikke brug for det. Men der må man så sige, at det er selvfølgelig skrevet for de mennesker, der er i de sidste stadier af det hellige og begynder at forberede sig på at betræde det allerhelligste. Det er til dem, det tredje testamente er skrevet. Og om det skriver Martinus: alle jordiske mennesker, som har placeret de her nævnte to psykiske eller mentale sfære, det vil sige foregården og det hellige, har i virkeligheden passeret den mørkeste del af deres udvikling, eller den indvielse, der nødvendigvis må gå forud for betrædelsen af det tredje og sidste afsnit, det vi kender under navn af det allerhelligste. Disse mennesker er nået frem til ydmyghedens stadium. De føler, at de midt i deres viden alligevel intet ved, udover dette, at de ikke længere kan føres ved tro eller andres diktat. De føler sig hjælpeløse og råber efter fred. De råber efter livets mening, i det de føler, at denne mening må eksistere. De ser andre have fundet denne mening, og i kraft heraf lever fuldstændig suverænt, suveræne og frigjorte for enhver form for suggestion. De ser, at disse mennesker taler med Gud som menneske, taler med sin næste, og deres bevidsthed fyldes med en dyb længsel efter at blive disse mennesker lige i tanke og handlemåde. Så det vi kan se heraf, det er jo, at det er ydmygheden, og dermed erkendelsen af, hvor lidt man i virkeligheden ved, der så at sige er adgangskortet til det allerhelligste.
det er her, ved de sidste stadier inden indgangen til det allerhelligste, at den enkelte, ved at læse det tredje testamente, begynder at finde svarene på, hvad der er livets mening. Og da er det ikke længere noget, man har hørt, formodet eller tror, men det er virkelig noget, man kan studere sig til og eftertænke rent logisk. For det tredje testamente, i tredje testamente, der gennemanalyseres jordmenneskenes nuværende position i den kosmiske udviklingsspiral, og analysernes konklusion er enslydende. Hvad det drejer sig om, er udelukkende af den magt og viden, man tilegner, så bliver anvendt til gavn for andre. Og det formulerer Martinus på den her måde. Så nu får jeg det første bud her på, hvad der er meningen med livet, når man er nået dertil. Genialiteten er ikke dette at kunne skabe sig viden og magt, men derimod udelukkende dette med viden og magt at kunne åbenbare den absolute sandhed, den absolute livs mening, der igen er det samme som den absolute kærlighed. Så det er det perspektiv, som er det helt centrale, som står over alle mulige andre perspektiver, når man skal besvare spørgsmålet om, hvad der åndsvidenskab er set af livs mening. Det er, som Martinus skriver, at anvende sin viden i kærlighedens tjeneste. Og det er, og det skriver han også andre steder, det fremgår helt klart, ikke, at det er vigtigere end formel uddannelse, vigtigere end karriere, og vigtigere end mange andre ting, som vi normalt tillægger betydning. Så det betyder jo, det er jo ligesom et vilkår, ikke? Altså hvis man, jo mere man går ind i det her verdensbillede, jo mere man tager det til sig, jo mere begynder man at forstå, og man indstiller sig på, at det er bare noget helt andet, end det vi er vant til at tænke. Det er et helt nyt perspektiv, der åbner sig. I hvert fald noget helt andet, end det samfundet normalt tænker. Og så er her, og det igen, det er jo en masse bud på, hvad Martinus rundt omkring i sit værk siger af, hvad der er livets mening. Næste kærlighed. At være rask, aldrig blive syg, uselviskhed. Oplevelse af sand, urokkelig lykke. Den fuldkommende væremåde, næste kærlighed. Selvoplevelse af livets mening. Tilegnelse af fredens væremåde. Tilgivende væremåde. Alkærlighed. Udvikling af kosmisk videnskab. Med en essens forvør, kendskab til guddommens eksistens, polernes balance. Internationalisme, nævner han også. Studere livet som videnskab og så videre. Så det er, altså det, og det kan også summere sig op i den lille firkant, vi ser fra neden, ikke også, det fuldkomne menneske. Det fuldkomne menneskes tilgivelse igennem næste kærlighed. Så det, at vi skal blive fuldkomne mennesker, det er det, der er livets mening. Og, det gør vi ved at praktisere de her former for næste kærlighed, som er formuleret her og andre steder selvfølgelig også. Så det er først her på tærsklen til det allerhelligste, at vi begynder at få et udtømmende, logisk begrundet svar på, hvad der er livets mening. Og når vi begynder at indstille os på det og bevæge os fra det, begynder at tage de første skridt fra det hellige ind mod det allerhelligste, altså de sidste stadier, så sker der et skift i vores grundlæggende oplevelsesperspektiv. Vi ser ikke længere livs realiteter som isolerede lokale fænomener, men begynder at se det i et universelt kosmisk perspektiv, og vi begynder at forstå, at vi som enkelte individer er evige væsener, og det er jo også rigtig vigtigt, at vi i øjeblikket er under udvikling fra ufærdige til færdige væsener. Og det er ikke nogen nem proces. Overgangen fra dyreriget til det rigtige menneskerige, det er den mest dramatiske overgang mellem alle tilværelsesplaner i udviklingsspiralen. Jeg kunne ikke lige finde citatet, hvor Martinus skriver det, men jeg kan huske, han har sagt det, at det er det. Og det er jo, jeg ved ikke, om I kender sikkert det her billede, eller i hvert fald kender måske det billede, men altså symbolisk er det jo blevet beskrevet traditionelt i kulturen også,
der har man været meget fascineret af den her forvandling af larve til sommerfugl, ikke? Så det giver, det kan måske give, det giver en idé om, hvad det er for nogle forvandlingsprocesser, vi skal, altså vi symbolsk her angivet, ikke? Vi skal igennem for at lave den der metamorfose, ikke? Fra der, hvor vi er nu, og så til at blive til, til fuldt færdige mennesker. Og det er jo den forvandling, der er nævnt i skabelsesberetningen i Bibelen, der hvor Gud siger, lad os gøre menneske i vort billede efter vor lignelse. Og det siger Martinus jo også, at det er den allervigtigste sætning i Bibelen i virkeligheden. Og der har jeg her et citat hvor fra Martinus. Ja, under den opstrejde kan jeg se, at jeg ikke kildeangivelse med. Men det er i hvert fald et citat fra Martinus siger et sted, måske i en tale. Det største ord i Bibelen er det ord, hvor man lader Gud sige, lad os gøre et menneske i vort billede efter vor lignelse. Det er vist rådsmøde i hvert fald. Ja, han siger det flere steder. Han siger det også ja. Mange steder. Ja, han siger det mange steder, ja. Så der kan man sige, at den sætning har jo ligget i kulturen hele tiden. Altså den har ligget i Bibelen. Man kan bare stå op i den, så den været der, ikke? Men det er først med tredjesvendt, at man rigtig forstår, hvad den betyder og hvad den indebærer. Fordi det er først, når skabelsesberetningen kobles med den her millionårige udviklingsperspektiv og med reinkarnationen, det er først her, at den proces bliver intellektuelt begribelig. Og den her, så i virkeligheden så er der jo tale om, at de her dyriske træk, altså den her for meget tyngd energi og de her automat forsvarsreaktioner, de her dyriske træk, ikke, de skal udrenses til fordel for menneskelige træk, der skal tilegnes. Og den, hele den proces, den er også igen symbolsk blevet sammenlignet med udvinding af ædelmetal i jern. Mm-hmm. Nej, undskyld, i malm. Ædelmetal i malm, ikke? Altså man har malm, og det malm, der udvinder man så ædelmetal. Og det her digteren og forfatteren, B.S. Ingemann, der har skrevet en rigtig smuk salme om, som jeg tænker, I kender den, mm-hmm. der hedder Den store mester kom. Mm-hmm. Og det er jo en fantastisk, altså den er bare så smuk. Så nu har jeg lige taget her essensen af den, altså hvor jeg har taget de tre første vers, og så de sidste sjette vers. Så den hedder, nu prøv at læse den op. Den store mester kommer, fuld kærlig er hans id. Id, det betyder gerning. Ja. Han sidder ved smeltedilen og lutrer sølvet med flid. Han kender tegn og mærke på klarheds gennembrud. Når sølvstoffets edle indre af ærtsen imellem lutrer sig ud. Det øjeblik, han venter og agter kærligt på, når klarlig hans eget billede ved dybt i sølvspejlet stå. Og har hjertet dybet sit billede klart han set, så glædes den høje mester. Så er hans gerning alt sket. Ja, så det er en symbol fremstilling af den proces, som det jo selvfølgelig tager mange liv ud og gennemleve. Så når man læser Ingemanns salme, så kan det jo godt se ud som om, at det er, jeg vil ikke sige a piece of cake, men altså, at det er lettere, end det er. Og det opdager man jo så i sit eget liv, at det måske ikke er, og især også, når man begynder at læse det tredje testamente. Så forstår man, at processen den kan være besværlig, og til tider kan den jo også være temmelig smertefuld. Og selv, man kan sige, selv nogle gange, når man læser i 3. semester, så kan man måske nogle gange glemme det, fordi det virker så logisk og enkelt og lige til. Men så snart man så forsøger at praktisere det, der står i 3. semester, så opdager man, at der er rigtig mange forhindringer at overvinde. Så selvom den karme, og det siger Martinus jo, når man når dertil, så den karme, den grove karme med mor og grav, sådan voldsomme ting, den er overstået. Men derfor kan der godt være karma overvinde. Og det er det, Martinus også kalder tasklens vogtere. Og det har jeg også et Martinus citat på fra et verdensbillede.
Og det er faktisk en del af symbolforklaringen til det her slipsesymbol. Så det handler om de der sidste stadier frem mod kosmisk bevidsthed, frem mod en stor fødsel. Der skriver han, her i de faser er mange skæbner, der kommer ind under begrebet tærskelsvogtere. Denne skæbne opstår hos mennesker, der er kommet relativt langt frem i udviklingen. Men på visse felter i det udviklingsområde, de har nået, endnu ikke er humane, stabile eller trofaste i hver måde, og kan have en lidt vagtende, selvfærdighedsevne. Disse ufærdige sider hos væsenet må overvindes, ligegyldigt hvor fuldkommen væsen så end er på andre felter i mentalitet og hver måde. Derfor ser vi, at mange mennesker, der synligvis er fremskredet, udviklet, rammes af en mørk skæbne, der under tiden endnu kan være relativt hård. Så det vil sige, at i hvert fald de fleste af os må nok regne med, at både nu og i kommende inkarnationer, der er der perioder, der kan vækste ret kraftigt i virkeligheden mellem lys og mørke. Og om den der vægtning, der skriver Martinus også, altså bare lige for at give jer et indblik i, altså i virkeligheden den her meget, meget, at det er den her kontrastfyldte overgang, og det betyder også, at vi faktisk oplever nogle meget store kontraster i vores liv, eller kan gøre det, eller vil gøre det, alle vil gøre det, ikke? Og der skriver han her i den lille bog, der hedder Kosmiske Glimt, der skriver han, ligesom menneskene, og det er jo så, det er de mennesker, der er der på det her stadium, vi taler om nu, de sidste stadier, inden det rigtige mennesker i. Ligesom menneskerne kan komme ind i ulykkelige situationer og opleve sorgens og lidelsens mørke øjeblikke, i hvilket de i værste fald ikke kan se nogen som helst mening i deres tilværelse, således kan de også komme til at befinde sig i situationer, hvor livet kulminerer i en lysoplevelse. En slags ekstase-tilstand, hvor alt fornemmes som strålende lykke og lys. Det ufærdige menneske vandrer således mellem to yderpunkter i sin tilværelse. Et mørke og et lys, et Getsemane og et himmerige. Det kan opleve både en korsfæstelse og en opstandelse. Så det er i de sidste faser, frem mod det færdigskabte menneske i Guds billede, at lysoplevelserne, som de beskrives her, kan opleves som, eller optræde som kosmiske glimt. Så det korte og lange er jo her, at det slet ikke er en smertefri proces at ændre indstilling og aflægge de automatisk indlevede dyriske tanke- og handlemåder. Og det er også på mange måder en ensom proces. Og det er en proces, hvor man i de mørkeste øjeblik let kan føle sig forladt af Gud og mennesker. Og man må sige, at selvom lysoplevelserne naturligvis kan være meget vidunderlige, så kan de også være svære at håndtere. For hvad betyder de i grunden, og hvilke konsekvenser bør de få for ens liv? Og efterfølgende så kan det faktisk også være svært at acceptere, når de forsvinder igen. Så det helt eminente ved det tredje testamente, det er jo så, at vi her får forklaret udviklingsprocessen, så vi kan blive bevidste om den. Altså det er ikke bare noget, der sker med os, men vi kan blive mere bevidste og få en forståelse for det. Og dermed kan det tredje testamente naturligvis også være en hjælp til at bevare kontakten til lyset i de mørke øjeblik. Jeg tænker, at de fleste af jer sikkert har hørt om den film, der hedder Tabte Horisonter. Og nu lader jeg måske også læse romanen, der ligger til grund for filmen. Men i den, der hedder det sig, at der findes nogle mennesker i Shangri-La, som sidder inde med en viden om gamle kulturer, der kan frelse verden. Og når jeg tager den frem her, så er det fordi Martinus refererede til filmen i en tale ved sin 79 års fødselsdag, hvor han forklarede, at det tredje testamente var sådan et Shangri-La. Og det er jo fordi værket virkelig repræsenterer den højeste viden, og den viden, der vil blive fremtidens kulturfundament. I bogen og i filmen, der er Shangri-La, det er et lamakloster, der ligger i en afsides dal i Tibet. Og det betyder, at der er bjergtinder og klippeformationer, der skal forseres, for at man kan komme dertil.
Og det betyder så igen også, netop fordi Martinus sammenligner bogen her med det tredje segment, det betyder så også, at vi der allerede er begyndt, når man begynder at læse og tilegne sig indholdet af det tredje segmentet, men så har man jo allerede passeret nogle af klippeformationerne, man er på vej. Men det betyder ikke, at man er nået frem. Der er jo stadigvæk forhindringer, der skal overvindes. Og det inspirerede mig faktisk lidt, fordi jeg tænkte, jamen der er, altså det er den der rejse, vi alle sammen er på, og det er ikke nogen nem rejse. Og så tænkte jeg, at også ud, selvfølgelig på baggrund af 3. segment, at jeg tror, der er nogle indsigter og nogle erkendelser, som kan være stor til nytte, kan være stor nytte på vejen. Og der fandt jeg så, at vi har så nævnt 5 her, at der kan være andre, der kan være andre bud på det, men det var det, der dukkede op, da jeg forberedte foredraget, så det er det, jeg nævner her. Og den første erkendelse, som jeg tror kan være til nytte, det er en, at man er fuldt klar over, at sandheden, den er svært tilgængelig. Når man læser tredje segment, så synes man, at sandheden ligger åbenbart for en. Men det er jo kun, når man læser bogen, når man bevæger sig ud i verden, eller ud i samfundet, ud i sit eget liv, så vil man opdage, at det er den jo. Det er den jo slet ikke. Og i virkeligheden, det er meget, meget lille vintertal af jordens befolkning, der er klar over, hvor langt fra sandheden de almindeligt udbredte jordmenneskelige forestillinger er. Må jeg komme med en kommentar? Ja. Fordi vi har alle sammen hver vores sandhed, så derfor kan det jo være svært. Ja. Men ja. Og til det vil Martinus sige, at grunden til, at vi har hver vores sandhed, det er, fordi vi ikke har sandheden. Og det er nemlig svært. Ja. Det er helt rigtigt. Og man kan sige, at de her besværligheder, man kan sige, Martinus han skærer det ud i pap ved at skrive det her i, det er faktisk fra et uafsluttet manuskript, hvor han siger, at et hver levende væsens mentalitet eller tankesfære kan kun bestå af 2 ting. Sandhed og usandhed. Der igen er det samme som ærlighed og uærlighed. Jeg ved ikke, vil I have en pause? Nu er jeg lidt af helt. Og spørger om. Nej. Okay, godt. Sandhed eller usandhed, og det er det samme som ærlighed eller uærlighed. Og så siger han, mens den første, førnævnte foretægelse er det samme som de rigtige forestillinger om det levende væsen selv, og de væsener og ting, der omgiver det, udgør sidste nævnte, altså usandhed og uærlighed, de forkerte forestillinger om de samme omgivelser, væsener og ting. Da de forkerte forestillinger udgør fundamentet for en hvilken som helst skabelse af disharmoni, bliver usandhed således det levende væsens første og dybeste sygdoms- og lidelsesårsag. Og det betyder jo, at usandheden den har altså nogle skæbnemæssige konsekvenser. Og når man ved det, så burde man jo tro, at jordens mennesker, altså menneskeheden, vores kultur, var interesseret i at tilegne sig sandheden. Man kan sige, at det er også det, der ligger, altså det er lidt det, der ligger i vores egen selvforståelse også. At vi som kultur udvikler os, og vi har en videnskab, og vi interesserer os for sandhed, og det er det vigtigste. Men når man så analyserer tingene og kommer til bunds i det, så finder man ud af, at det er det slet ikke. Der er nogle helt andre ting, der styrer det. Og Martinus kalder også sandheden, han siger også et sted, at det er et vidunderligt helbredelsesmiddel, og han kalder det en guddommelig Aladdins lampe. Så Martinus har hele tiden sådan nogle ting, altså det bliver næsten magisk nogle gange, når Martinus taler om de her sandheder. Altså vi er vant til, ja, sandheder, det er, sådan, det er noget, der er sandt, ikke? Men det er sådan nøgternt sandt, ikke? Og Martinus, når Martinus kommer ind på de her ting, det er en helt ny livsoplevelse, der åbner sig for en. Så det, jeg også har et citat på det her, hvor Martinus beskriver, hvor utilgængelig sandheden i virkeligheden er, og hvor let tilgængelig usandheden er. Og det synes jeg også, det er et fantastisk citat. Det er også fra et uafsluttet manuskript. Hvor han skriver, man lyver for at hævne sig, for at forfølge og skade dem, man ikke kan lide, og man lyver for at tækkes dem, man elsker, og hvis gunst, man meget gerne vil besidde.
Man lyver af forfængelighed, og man lyver for at skabe succes. Man lyver for at vise verden, hvilken helt man er, ligesom man lyver for at vise, hvilken martyr man er. Man lyver for at fremkalde tårer, sorg og græmmelse hos nogle væsener, og lyver for at afværge det samme hos andre. Man lyver for at albue sig frem og erobre næsten position, brød og insekter, og man lyver for at dække over sine løgne. Det kan ikke blive værre. Ja, så vil der få sig, at hatten passer. Men det er jo ikke, altså, det er jo næsten poetisk skrevet også, men det er jo rigtigt. Så det vil sige, at den her usandhed, den præger jo meget forhold mellem mennesker, og det gælder jo selvfølgelig i de personlige relationer, men det gælder jo også på samfundsmæssigt niveau. Altså, de bærende institutioner som politik, massemedier, underholdning, forskningsinstitutioner og private offentlige virksomheder. Og det betyder igen så selvfølgelig, at vores kultur, den hviler på et vaklende fundament. Så det tænker jeg, det er i hvert fald, det mener jeg, det er en vigtig erkendelse. Altså, at vi virkelig ved det, også så vi ikke undervurderer opgaven, men virkelig ved, at sandheden er af samfundet og af vores eget udviklingsstandard, selvfølgelig også gjort svært tilgængeligt, og der er mange hindringer, der tårner sig op, når man søger sandheden. Martinus skriver også et sted, at gå imod flokkens meninger og tilbøjeligheder kræver stort mod, klogskab og åndsnærværelse. Det andet, jeg vil nævne, det er, at sandheden er upopulær. Og det er derfor selvfølgelig heller ikke populært at fremsætte. Og til det har Martinus også flot citat i logik. Vejen til den virkelige sandhed er retfærdig, og Martinus taler af egen erfaring her også, det er jo også tydeligt, ikke? Men det er klart, det vil enhver opleve det samme, ikke? Der forsøger at praktisere sandheden. Vejen til den virkelige sandhed, retfærdighed og viden går således gennem den offentlige meningsskærsel, dens korsfæstelse, dens laden pånd om alt, hvad der ikke er sagt af den eller den for tiden offentligt anerkendte autoritet, dens ringeagt eller forhåndsafvisning af alt, hvad der ikke har et akademisk stemplet ophav. Dens ironi, mistænksomhed, bagtagelse og latterliggørelse af de realiteter, enhver sandhedssøger, enhver virkelighedsforsker må overvinde, må gøre sig immun overfor, før han kan begynde at erkende den virkelige logik og begynde at opleve det virkelige liv. Så det tænker jeg, det er også en egenskab, man må tilegne sig. Man må lære at sætte sig ud over, hvad andre siger og tænker, og man må lære at tåle den modgang, man møder af den grund. Og det kan jo ofte også være karrieremæssigt. Og det næste, jeg vil fremhæve, det er, at man begynder at forstå, at lidelsen er nødvendig. For når man begynder at komme ind i processen, så begynder man også at forstå, at man selv i mange sammenhænge har en indbygget modstand mod at foretage de ændringer. Det kræver at være tro mod sandheden. Mm. Og ofte ændrer vi os først, når vi er tvunget til det. Mm. Og det er her, lidelsen kommer ind i billedet. Martinus selv fik jo mange henvendelser fra mennesker, der befandt sig i vanskelige situationer. Og når Martinus svarede de mennesker, hvad han ofte gjorde, altså selvfølgelig i personlige samtaler, men også i breve, der er bevaret, Der beklagede han ikke deres lidelse på anden måde, end han naturligvis var medfølgende. Det, der drejede sig om ham, det var at få den lidende til at få et nyt perspektiv på sin situation. Så vedkommende indså, at lidelsen var meningsfuld og nødvendig. Og i et udateret brev, der skriver Martinus til en kære NN. Han skriver: først vil jeg takke dem og deres søde frue, fordi de så venligt aflagde mig et besøg sidste år, da de var i Danmark. Dernæst skriver jeg til dem, fordi jeg gennem deres ven heraf
har fået lidt at vide om den hårde skæbne, de og deres hustru er ude for. Jeg forstår, det må være meget slemt for dem. Og hvis jeg bare kunne gøre det mindste lille mirakel, der kunne fritage dem fra deres besværligheder, så var det allerede gjort for længe siden. Men således er det ikke. Men jeg tænker tit på dem i min bøn til Gud. Jeg ved, at Gud har en mening med alt det triste, som de og deres hustru må opleve. Og længere frem i brevet skriver Martinus så, at jeg kan kun sige, at jo mere man er inde i gevordighederne, desto mere er det en kendsgerning, at Gud arbejder med os. Desto mere er vi i hans smeltedige. Gud har jo en mening med os, og denne mening er at omdanne os til at blive i hans strålende billede. Og som I ved, så formulerer Martinus den her pointe overalt i sit forfatterskab. Og han gør det også, og det vil jeg også lige fremhæve, han gør det i den foredragsrække, der hedder Det evige verdensbillede, som blev afholdt vinteren 55-56. Og det er den foredragsrække, der for nogle år siden blev udgivet som grandkursus. Og her ser han det på den måde. Det er om at gøre, at man husker på disse ting. Det er vigtigt at huske, at lidelserne så at sige er den mejsler hammer, som Gud hugger med, når han skal lave det kunstværk, der hedder Mennesket i Guds billede. Der hvor menneskene er ude for stærk lidelse, kan vi være overbevist om, at der arbejder Gud meget med det menneske. Det er også, altså det er også et fantastisk citat, ikke? Altså utrolig, fuld rørende og utrolig livsbekræftende. Så det er også den erkendelse, ikke, at vi begynder med et tredje semester at forstå, at vi har brug for den lidelse for at blive det menneske, som vi dybest set længes efter og er bestemt til at blive. Og med det, tænker jeg, der begynder vi også at forstå, at vi har et ansvar. At kendskabet til det tredje testamente er forpligtende. Og Martinus kom ind på det til et medarbejdermøde på instituttet, han skrev, eller hvor han sagde, vi er pionerer til denne nye verdensepoke. Det er vores mission at sætte den i verden. Et hvert menneske, der lærer analyserne, har fået en betroet opgave, som er den største, et menneske overhovedet kan få. Man kan ikke få en større opgave, end at forklare Guds tilstande, forklare de kosmiske analyser, og lære menneskene, hvordan man skal være kærlig over for alle, og forstå, at der er ingen, der kan lide uret, og ingen kan gøre uret. Det er stærkt. Ja. Og der kan man sige, ja, ikke også? Og selvom de her ord, de var henvendt til medarbejderne, så er det jo, kan man jo se, at Martinus mener, at det omfatter alle, der har lært analyserne at kende. Så det er også en vanskelig opgave, som vi alle sammen har, og som vi selvfølgelig også alle sammen må gribe forskelligt an i forhold til de evner og de muligheder, vi har for at gøre det. Men det er stadig en udfordring, der ligger, som vi må overleve. Eller undskyld, overleve. Og overleve. Og også overleve. Ja. Måske. Jeg bare ikke, om du gider at høre på det. Ja. Og det leder mig så frem til det sidste punkt på listen, og det er, at vi kan få hjælp. Og her tænker jeg selvfølgelig på bønnen. For Martinus var bønnen uundværlig. Og den har selvfølgelig ham en magisk kraft, som betyder, at det der før så håbløst og umuligt ud, og nu citerer jeg, hvad Martinus siger. Han siger faktisk, at det kan blive, at det bliver let og velsignelsesfrit. Og man kan sige også på det punkt, der var Martinus jo virkelig, han var virkelig et eksempel for os, for han blev aldrig selv træt af at fremhæve bøndens betydning, for han talte af erfaring, for han brugte bønden dagligt i sit eget liv. Og det taler han også om det foredrag, jeg citerede fra før, fra vejen til Shangri-La, hvor han siger, hver aften før jeg skal i seng, beder jeg en bøn og takker for det døgn, der er gået. Og jeg beder stadig om, at jeg må sige og gøre de rigtige ting.
Jeg bruger også bønnen.